I Birkerød er der altså også sket nogle sager, så lad os gå lige til sagen. Torsdag den 21. oktober 1954 gik Fenrik amok i Birkerød. Han kvalte brutalt sin hustru og parrets datter. Bagefter begik han selvmord. Lørdag den 5. januar 1963 blev den 24-årige taxachauffør Erik Jensen fra Birkerød fundet skudt og dræbt på en parkeringsplads i Hornbæk Plantage. Hans bil, en Mercedes 190 taxa og en pung indholdende 150 kroner, var sporløst forsvundet. Torsdag den 3. januar 1963 kl. 19.30 havde den 19-årige ungdomsfange på overlov Ove Davidsen Jørgensen hyret en taxa ved Birkerød jernbanestation, da han ville køres til Helsinge. Da taxaen var nået til Koldsbæk ved Helsinge, blev Erik Jensen skudt i nakken med en udbåret skræmmepistol og derefter kvalt med sit halstørklæde. Efter drabet skjulte han liget af Erik Jensen på en parkeringsplads ved Hornbæk Plantage. Ove Davidsen Jørgensen kørte derefter taxaen til Helsingør, hvorefter han tog færgen til Helsingborg i Sverige. Kørselen fortsatte igennem Sverige og til Sydnorge i byen Halden. Søndag den 6. januar 1963 blev den 20-årige Ove Davidsen Jørgensen fra Lillerød anholdt i Halden af det norske politi. Morvåbnet en skræmmepistol lå stadigvæk i vognen. Danske kriminalfolk tog til Halden i Norge, hvor de påbegyndte afhøringen af Ove Davidsen Jørgensen. Inden længe blev hans alibi pillet fra hinanden, og han erkendte rovmordet på taxichaufføren Erik Jensen. Fredag den 11. januar 1963 ankom det danske politibetjente med den 19-årige Ove Davidsen Jørgensen til Helsingør, hvorefter han blev fremstillet i et grundlovsforhør og sigtet for drab. Tirsdag den 20. august 1963 ved et nævningeting blev Ove Davidsen Jørgensen idømt 16 års fængsel for rovmord på Erik Jensen. Mandag den 11. marts 1985 kl. 1 om natten begik Peter Appelskov en fatal handling, da han med et skarpladt jagtgevær skød sin 13-årige søn René Appelskov hjemmet på banevinget 1 i Birkerød. Efter drabet begik han selvmord, da han så skød sig selv. Tirsdag den 16. august 1994 var en 27-årig asylansøger fra Estland indblandet i et voldsomt slagsmål med en 17-årig baltisk asylansøger i Sandholmslejren ved Birkerød. Det endte med, at den 27-årige mand blev tævet ihjel. Og der er faktisk stadigvæk mange sager fra Birkerød, men de er altså lidt for lange til at nå her slutningen på den her video. Så jeg håber, I nød at lytte med.